drikker kort, og jeg drikker min øl. Fuck, man kan ikke se en skid. Nej, det er fint nok. Altså, der er nogen, der har glemt at tage tekstler af, eller hvad? Og så følger vi lige matchvinderen i Tunge nu. Spiller det nu rolle, Maria fra kort? Vi har 2 der. Vi skal nok vinde. Og nu hører vi sådan noget svensk lort. Det er det samme. Norsk og svensk. Vi vinder. Mig og Maria. Mig og Maria. Mig og Maria vinder. Den er langer. Ja. En 5'er den her. Kom bare med den næste. Hvad laver du? Ja. Hvor er vi gode, mand. Både mig og Lauke gør det. Jeg har altså også 2. Der kan løbe det hele helt sort. Åh, shit. Og hvad så? Ja, fairy tale. Åh, han var så grim. 2 minutter. Prøv at se. Så går det hurtigt. Kom nu, Nå, Maria. fuck, jeg troede, der var taget. Maria, der er taget. Nej, nu er der taget. Det har jeg nu. Maria, det er ikke det, der er taget. Jeg har taget for. Lauke starter. Du skal til Lømme til 2 gange. Det gjorde jeg. Hvad du gjorde? Jeg smutter det på det lille hul. Ej, hvor blev jeg bange. Det er sådan en sjov gruppe på Facebook, der hedder lad være med at kalde Justin Bieber for en bøsse. Hun er lesbisk. Jeg vil bare svare i det, fordi jeg er rigtig nederen. Du har også meldt en eller anden kun for, eller piger ingen adgang. Ja, lad os skære Var I på med, eller med det? Hvad var det for noget? Det var bare sådan lidt... sporetræk. Det laver jeg. Jeg gider ikke til lort. Godt nok, og så denne gang var det Minella, der tabte. Jeg har vundet 7 gange eller sådan noget, så du lukker bare. Maria har vundet 0 gange. Okay, vi nåede op på 8 minutter af vores lille spil her. Vi mangler lige sådan en rød baggrund. Lad os se på Julie. Hun sidder og... Nå, Maria, så bliver man lige pludselig... Og Minella, man kan ikke se det, men hun peger sig selv på hovedet. Minella er pisselækker. Det er Maria også. Nu synes jeg, vi skal lægge sukker bag. Maria er også pisselækker, og det er Emilie også. Okay, Minella. Nu har vi en battle her. Er det Maria og Emilie mod hinanden? Eller ikke Emilie, men Minella der mod hinanden. Da jeg var i Egypten, så spurgte jeg, om jeg ikke ville være med i Miss Egypt eller sådan noget. Miss Hilton var det. Ja, så sagde jeg bare, at det gad jeg ikke. Campingplads. Det er du ikke.